what I got and what I didn't get. Du skal lave den høje noise. Fra en gammel kunstner, Joseph Beuys, og han sagde altid, everyone is an artist. Og fremover det har modestillet stort for sådan samarbejder. Det er ikke primært, at jeg er efter kunstner, som set, men mere, at hvis der er en idé til samarbejde, så er jeg meget interesseret. Så inviterer vi Manjusri Hendrix til at lave en samarbejde. Så vil jeg lige have en kort, for sådan en kort explanation. Kort projektet? Ja. Ja. Men det er fordi, at jeg altid var meget interesseret i modstedet, og set det derude. Godt som at lave udstilling derude. Mm. Jeg tror ikke, jeg har sådan en hel overskrift på det nu på den måde, men det er... jeg godt som at lave sådan noget grønne møbler, hvis man kan sige sådan. Og det der kultur versus natur. At det kan smette lidt mere sammen på en anden måde. Ja. Og det vil jeg sådan ramte fuldstændig ind, sådan meget simpelt, vil jeg sige, sådan gode og grønne skove. Ja. Ja. Og det passer også bare ind, at udstillet er sådan en lille ramme, ja, man skal arbejde i. Præcis. Så vi har inviteret dig, og så inviterer du... Så har jeg været inviteret Mads Peter indenfor, som er min gamle lærermester, og, ja, og stadig min chef. Ja. For sådan, for den er altid god at spare med. Ja. Jeg altid kommer med nogle geniale indhug til, hvad indvendt er gang i, skulle jeg sige. Og så udstillet står altid for det der... kunstnerisk samarbejde, og du har arbejdet sammen før, men hvad har du så fundet, altså hvor du er nu med samarbejde, hvad var sådan ting, der sparkede ud for jer? For eksempel, jamen det der er meget sjovt ved det her samarbejde i Mødested, er at vi har vendt rollerne om. Normalt så er det mig, der er chefen, og Manju, der er sådan lidt en vild og ustyrlig hjælper. Ja. Og så har vi vendt rundt. Så det er Manju, der ligesom er tovholderen, og ham, der styrer projektet, og samarbejder med mig, og så er jeg den lidt skøre, vilde... wildcard. Wildcardet, der samarbejder omkring projektet, men som også synes alt muligt selv. Ja. Men er det, så det nye for vores samarbejde er, at vi har vendt rollerne rundt. Okay. Fra jeres normale samarbejde på den måde? Fra vores normale samarbejde, så er vi byttet rundt på, hvem der ligesom styrer skibet. Okay. Og har du sådan sådan generelle indsats og insights omkring, altså, hvad er en god samarbejder? Det er jo fedt, hvis vi kan spare på hinanden og komme med forslag. Ja. Og så kan man hjælpe hinanden til at sådan få videreudviklet det. Okay. Der er et eksempel, som kunne være vores i bunden. Fordi jeg havde sådan ligesom mine møbler, ja, som er grønne på den måde. Og så kom Madsen med sådan et fedt indspark til, hvordan bevægningen skulle være indeni. Okay. Som at tage noget udefra, og så hente direkte ind. Ja. Og så en form, som jeg har arbejdet med mere selv, som en organisk belægningsform. Okay. Og så få det til at flyde ud på den måde. Så det var en god måde, at man kunne få den videre på. Som var måske bare god til at sige, og skarp. Og ja. Til sparring. Til sparring, ja. Ja, det er sådan ping-pong mellem jer to. Og, ja. Ja, den idé kan tit være god, og så kan den jo tit blive bedre, når man har en samtale omkring idéen. Okay. Og tager lidt mere ude og sætter mere ind. Altså. Ja, så udvikler man på den, på tingene sammen. Ja. Hvad er jeres tanke omkring altså, rammerne? Fordi altså, mødesættet har så meget fast ramme. Det er et vindue ind til en anden verden. Har du ingen sparks? Jo, men der tror jeg, vi kan sige, at vi er begge to sådan, sådan nogle frie sjæle, ja, der ikke har det nødvendigvis sådan skide godt med rammer. Ja. Så der er en del af det, vi også sådan, snakker om, det er sådan, hvordan kommer vi ud af rammen? En ramme skal fyldes ud og være lækker og være nice og sådan noget, men hvordan bryder man rammen? Så siger sådan, jamen det areal, der er rundt omkring mødestedet, jamen hvad sker der der? Ja. Sådan at på en eller anden måde, at man allerede rammer værket, sådan, jamen, inden du står og kigger ind i vinduet. Ja. Så er du allerede på en eller anden måde i gang med at interagere med værket. In a way that you're walking into the work. Ja. Okay.
Og vi er fast, at de åbner inde i 20. januar. Og der er også en hel masse andre ting, det sker på de samme dage, og det er ikke det. Jo, der sker også åbningen af 2017. Okay. Ja. Ja. Så vi hijacker lidt deres... Ja, eller der ligger i hvert fald sådan en kommentar til, hvad kan man sige, 2017's officielle program. Mm. Ligesom at der jo heldigvis er et stort, flot og dejligt program til 2017. Men så er der jo også en kæmpe underskov af arrangementer, der ikke er inde i det, hvad kan man sige, det officielle program. Ja. Og der er jo et sjovt spørgsmål, der stiller sig der. Sådan lidt sådan, okay, hvordan er det så, at man kommer i dialog med officielt 2017 omkring de ting, der ikke er på programmet? Ja, altså jeg kan se det. Og der ligger der også en lille kommentar, sådan, altså det der, hvad kan man sige, off 2017. Og, ja. Ligesom at jamen, du har altid den store festival eller den store ting, og så sker der jo tit de der off-agtige eller noget, der ligger sig opad og sådan. Så var det jo bare en dejlig dag at starte med at lave de der off-arrangementer på samme dag, som det var de store starter. Ja. Ja, altså med moderstillet, altså de startede 2012 med ideen, at de skal komme til det her store dag. Det er 2017, så det er, jeg kan sige, fem år, hvor vi har skaffet det her samarbejde. Så det er på måde set, at det er sådan en rigtig stor ting til start af med, hvor vi flytter moderstillet til. Altså, de startede med Mulleparken, og nu er det i Bibels. Så det er også en big up til jer til take the torch. Jeg er ved at starte af med 2017's program. Er det måske bare sådan en afslutningsnote til andre, du tænker, hvis de kommer ind til mødesæt, hvad de skal komme med? Jamen, kom som sådan en eller anden... Eller jeg tror, det er fedt med mødestedet i forhold til, at man, det er ikke alle, der ved det, men når man går forbi det, så er det en af de der små detaljer i livet, som bare gør det sådan lækkert. Ja. At se sådan, nå, fedt, der er også lidt galleri her. Ja. Det er der også, og der ændrer sig. Så umiddelbart synes jeg, at man skal komme ind med noget sådan, fordi det er så forskellige de udstillinger, der er. Der er, det er den faste ramme, er der jo helst ikke. Ja, præcis. Så bare sådan en åbenhed for, om at det er fedt med de der små detaljer i livet. Små indspark til de store arrangementer. Ja. Og det fortsætter jo bare. Cool. Så er vi meget excited til 21. Og tak for now. Selv tak.